Mit navn er Kenneth Sørensen, og velkommen til tweak.dk. Vi skal i gang med en lille prøvelse, vil jeg faktisk nærmest kalde det. Vi skal have noget vandkøling i det system her, men det foregår ikke på den helt traditionelle måde med, at vi tager en radiator og en pumpe og en mere radiator og nogle køleblokke. Vi har nemlig valgt i samarbejde med Swifttech at lave en lille guide, hvor vi vil presse deres Swifttech H320 til det virkelig yderste. Så i det system, det er selvfølgelig et, man kan udvide selv, der vil vi simpelthen smide en 240mm Fobia radiator på. Samtidig med, der skal køles RAM med nogle alfakugleblokke, og de hedder Dominator RAM kugler X4 Plexi Core og ser således ud. Jeg håber, I kan se dem. Og så har vi selvfølgelig også nogle køleblokke, der skal på grafikkortet og på CPU'en. Men vi venter lidt med de to dele, da det kommer senere. Det giver lidt sig selv, gør det ikke det? Grafikkortet, det er grundet, at det må vi simpelthen ikke vise nu, så det vil I selvfølgelig blive informeret lidt nærmere om, når vi kommer så langt. Hvis vi hurtigt lige får nogle specifikationer på systemet her, så er det et Rampage EV Extreme, og det er selvfølgelig deres X79 board. Så sidder der 16 GB Corsair Dominator deri, og det er ikke Dominator Platinum, men bare de ganske almindelige Dominators. Hvis jeg lige tager sidepanelet op her, så kan jeg lige hive en af dem ud og vise jer. Det passer ikke engang det, jeg siger, det er Dominator GT. Så meget har jeg sat mig ind i det nemlig. Og det er selvfølgelig dem med køleblokken her i toppen, som man kan tage af og så sætte en vandblok på, som vi jo selvfølgelig vil gøre. CPU'en her, det er nok mod hvad I forventer, faktisk kun en 3960X og ikke en 4960X. Og det var lige hvad vi havde ved hånden. Strømforsyningen, det er en Corsair AX860i, og den har jo vist sig at være en ganske glimrende strømforsyning. Og så har vi en OCZ Agility 120GB SSD, og blæserne på radiatorerne, det bliver noise blockers, e-loops, og de er altså nogle rigtig fede blæsere. Men without further ado, var jeg lige ved at sige, så synes jeg lige, at vi skal kigge på nogle af de andre ting også. Så jeg smider lige ham her ned på gulvet, og ham her. Lige får et lidt bedre syn på den, som du kan se, så er Alpha Cools logo graveret ned i blokken. Håber jeg, I kan se. Og dem har vi to af. Så har vi noget slange, og det er 16-11mm, så vidt jeg husker. Og så har vi nogle EK CSQ fittings. Hvis jeg lige tager min arm væk, så kan det være, at den vil fokusere på den her. Sådan. Og det her, det er 90 graders versionen. Dem har vi fire af. Og så har vi her en helt dynge af deres lige fittings. Og det er ligeledes deres CSQ design. Godt nok mange problemer med det fokus i dag. Men de ser sådan ud i hvert fald, og dem har vi en 10 stykker af.
Radiatoren her, det er, som du kan se, en Phobia G-Charger 240 version 2. Og nu vil jeg lige stille kameraet lidt om, så I lidt bedre kan se, hvad der foregår. Så hæng på. Phobia G-Charger her, det er som sagt en 240 mm radiator, det vil sige med 2 x 120 mm blæsere på. Og det er jo, som det skal være. Og jeg skal faktisk lige nu, om jeg har ikke selv haft den pakket ud nu, så jeg aner ikke engang, hvad der er i pakken. Men først og fremmest, så er der i hvert fald lige sådan en lille papkasse her med diverse tilbehør i. Der er nogle skruer. Og der er nogle flere skruer. Og de er selvfølgelig i to forskellige længder. Den ene er umiddelbart 35 mm lang, og den anden er 30 mm lang. Og så har vi 3 stopplugs. Og grunden til det, det kigger vi selvfølgelig på nu. Phobia G-Charger 240 version 2, den er nemlig lavet på den måde, at der er 2 indgangen eller udgangen, alt efter hvad man selvfølgelig laver det. Det er både ind- og udgang faktisk. Både på den ene side og i toppen af radiatoren. For mig at se, så havde det altså været smartest, hvis der også havde været 2 plugs her. Eller 2 gevind her, for så du kunne bruge den i flere forskellige konfigurationer. Men sådan er det ikke, desværre. Og så kan jeg faktisk se, at der er en drainport eller en udluftningsport her i enden af den også. Gevindene, det er selvfølgelig en fjerdedel toms gevind, som det er på alle radiatorer. Og FPI'en, den ligger på omkring 10, vil jeg tro. Jeg ved ikke, om det står på kassen. Gør det ikke, nej, men umiddelbart vil jeg tro, at den ligger på omkring 10. Og tykkelsen, den er 45 mm. Det passer ikke, det jeg siger, den er 60 mm. Så det er en 60 mm tyk radiator. Kvaliteten af den, den virker faktisk okay, men hvis jeg prøver at ryste den, jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er altså tegn på, at der er et eller andet heri, der ikke sidder helt 100% fast. Om det er noget, der gør noget dårligt eller godt for ydelsen, det er selvfølgelig lidt svært at svare på, indtil vi har fået den monteret. Men ud over det, så virker kvaliteten af den faktisk rigtig, rigtig god, som vi efterhånden kender det fra Phobia. Dertil så har de på begge sider Phobias logo, og det er bare et klistermærke, der er sat på. Og det er også, som det skal være. Så det er den ene af de radiatorer, der skal smides i systemet. Og det næste, vi selvfølgelig skal kigge på, det er Swiftech H320. Vi har på Tweak testet deres H220. Og den var jeg faktisk umådeligt imponeret over. Ikke blot fordi, at den altså yder en del bedre end de fleste lukkede vandkølingssystemer, eller faktisk bedre end alle lukkede vandkølingssystemer. Men også bare det, at man har muligheden for at udvide den. Og så var den faktisk også utrolig stille i forhold til, hvad den ydede. Og også i forhold til alle andre lukkede vandkølingssystemer. Så jeg har jo selvfølgelig en rimelig høj forventning til H320 også. Så om det holder stik, det vil tiden selvfølgelig vise. Og i og med at vi har så meget, der skal køles med H220,
på 320'eren, så bliver den altså også virkelig presset til sit yderste, når den kommer i gang. Men lad os tage et kig på den, og så skal jeg lige have zoomet ud, kan jeg se. Sådan. Så det er altså en pæn stor kasse, den kommer i. Sådan ser den ud i forhold til. Så lad os da bare skynde os og få den pakket op. Først så er der selvfølgelig noget beskyttelsesflamingo ting et eller andet. Og så sender de sådan en lille adapter her med, som går ind og giver et PWM-signal til 3-pin blæsere, så de faktisk også kan blive styret af PWM-signal fra en enkelt PWM-header på dit bundkort. Så har vi en lille pose med skruer, og det er selvfølgelig til at montere blæserne, men dem skal vi så ikke bruge. Så har vi en brugermanual. Og vi har et eller andet, der er pakket ind. Og en masse andet. Har nogle flere skruer. Og så vidt jeg lige kan se, så er det til monteringen på LGA 2011. Så dem skal jeg selvfølgelig have brugt. Så har vi en lille tube kølepasta, som er af rigtig, rigtig god kvalitet. Og så har vi en lille pose mere, hvor der selvfølgelig også er et eller andet i. Der er 4 skruer og 4 spændeskiver. Og monteringsskinner til AMD sockets. Rigtig, rigtig fint, at de også sender det med. Selvom vi ikke skal bruge det til noget. Og så til selve apparaturet, om jeg så må sige, og der var ikke mere i kassen. Så den vil jeg lige pakke væk. Og så kan I godt blive zoomet lidt ind igen. Sådan ser den så ud i sin indpakning, selvfølgelig. Og vi skal lige starte med at tage plastikken af kølehovedet. Så ser det sådan her ud. Og ja, det er meget, meget, meget stort, men omvendt så skal du også huske på, at der er indbygget en pumpe her i. Og det gør jo selvfølgelig, at kølehovedet det bliver meget, meget større. Og så tænker du nok, jamen kølehovedet på for eksempel Corsair H100i, det er jo ikke engang halvt så stort som det her. Og nej, det er det ikke. Forskellen er bare, at det er en, jeg kan ikke huske, om det er 3 eller 4 gange så kraftig pump, der sidder på den her. Så derfor er den så meget større. Tilslutninger, der har vi selvfølgelig, eller ikke tilslutninger, fittings, der har vi, som vi så på H220, to elbow fittings, som kan drejes rundt. Så det er, som det skal være. Og monteringshardwaren til LGA 11, ja, 1150, 1155 og 1156, den er forudmonteret herpå. Og hvis vi lige prøver at pille det af, så kan du se, at der også følger en bagplade med, hvor der er formonteret 2 stykker, eller 4 stykker
dobbeltklæbende tape, så den ikke falder af, når du skal til at montere den. Bunden af køleren her, den er mod min forventning faktisk helt blank, og du kan se kameraet der. Hej. Ja, og du... Ja, den er meget, meget blank, og hvis ikke jeg husker helt fejl, så var den faktisk ikke helt så blank på H220. Strømtilslutningen, det er en 4-pin PWM-connector, men jeg vil ikke anbefale dig, at du sætter den her på dit bundkort, for så er jeg altså alvorligt bange for, at bundkortets fanheader brænder af. Så enten så skal du have fat i en meget kraftig fancontroller, eller også så skal du have sat den til den 4-pin PWM connector hop, de har sendt med, og det anbefaler jeg selvfølgelig, at du gør. Selve radiatoren, den ser således ud. Og umiddelbart så ser den ud til at være af lidt lavere FPI end H320'eren var. Men dog er jeg ikke helt 100% sikker, for det er ved at være et rigtig godt stykke tid siden jeg testede den. Og kvaliteten, den virker jo, som den også gjorde på 320'eren, helt eminent. Blæserne, det er igen de samme, som også sad på 220'eren, altså 4-pin PWM blæser, og de kører, nu skal jeg lige have tjekket kassen. Der står ikke engang, hvad for nogle hastigheder de kører ved, men der står dog, at de larmer fra 16 til 33 decibel per styk. Og jo, det er meget, men set i forhold til, hvordan de yder, så er det faktisk ikke så slemt igen. Men en af de første ting, vi skal have gjort ved den, det er selvfølgelig, at blæserne, de skal afmonteres, for dem skal vi ikke bruge til noget. Så alt i alt, så jeg glæder mig kanon meget til at komme i gang med at prøve først og fremmest at skille den ad. Det bliver jo helt vildt interessant, synes jeg. Og det håber jeg selvfølgelig også, I synes, og I skal selvfølgelig også have lov til at se, hvordan det foregår. Ja. Ret meget mere er der sådan set ikke at sige lige nu, andet end husk at abonnere på vores kanal, så I kan være med til at se, når systemet her skal tømmes, og systemet over ved siden af på gulvet skal fyldes med vand. Jeg er ikke helt 100% sikker på, hvornår det bliver, da jeg har en hel del anmeldelser, der sidder og skal laves, hvor der er nogle af dem, der selvfølgelig er under NDA, men så er der tid til at fordybe sig lidt mere i dem. Men jeg håber selvfølgelig på, at det kan blive gjort færdigt i den her uge. Så husk at tjekke vores YouTube-kanal ud senere på ugen, for der vil med al sandsynlighed være en lille update på systemet her. Og husk også at tjekke tweak.dk ud, for jeg kan garantere jer, at der kommer mange spændende anmeldelser lige den næste uges tid, og selvfølgelig også fremadrettet. Men ja, ret meget mere kan jeg sådan set ikke afsløre, så jeg tror faktisk allerede, jeg har afsløret for mig, men så må videoen her blive fjernet fra YouTube. Så rigtig mange tak, fordi du så med. Jeg håber, vi ses igen.